For 4,6 milliarder år siden blev jorden dannet. Ved en sammentrækning af gas og støv, som også kaldes urtågen. Den skabte også solen og solsystemets andre himmellegemer. For 3,8 milliarder år siden kom de første tegn på liv. Det var prokaryoter. En encellet organisme uden cellekerne. De fleste prokaryoter benytter organiske molekyler som næringskilde. Tre milliarder år siden. Livet i havet begyndte med en enkelt bakterie. $2,8 milliarder år siden. Det første liv. Det var encellede organismer uden cellekerne. $1,8 milliarder år siden kom de første celler med en cellekerne. Det kaldes en eukaryot. Den cellekerne er omgivet af en dobbeltmembran. For 1 milliard år siden blev de første flercellede organismer dannet. $570 millioner år siden udviklede større flercellede dyr som lededyr. 505 millioner år siden kom de første virveldyr, kaldet den Kambriske eksplosion. For 450 millioner år siden bosatte de første dyr sig på land. For 438 millioner år siden kom den første plante. For 375 millioner år siden udviklede dyrene brugbare ben og knogler. For 308 millioner år siden kom de første insekter og andre lededyr. For 245 millioner år siden kom dinosaurerne. For 144 millioner år siden var dinosaurernes storhedstid. For 144 millioner år siden kom de første blomster og planter. For 65 millioner år siden dinosaurerne uddøde på grund af meteorer, The Big Bang. Dyrene, der levede i luften, fuglene, var det eneste, der overlevede.